hedder Louise Hervig. Jeg er børnefysioterapeut og vil gerne byde velkommen til Den Glade Udvikling. Her vil vi gerne præsentere jer for dinoen. Og med to børn vil vi gerne præsentere jer for to dinoer. Det er så oplagt at rusche på dem, fordi der er et glat underlag, der kan puttes på. Men for børn i denne her alder er der også oplagt at lave alt muligt andet, som bare skal prøves af. Upti-tupti, der blev der lige trukket i benene, så numsen kom med. Dinoen kan også lægges ned. Og der er et lidt smalt stykke at gå på, og der er et lidt bredere. Og for begge børn gælder det om at holde balancen. Så vi kan gå op ad den. Og vi kan hoppe ned fra den, og vi kan faktisk også falde ned. Men det gør ikke så meget, for der er ikke så langt ned, og faldreaktionerne, de skal også trænes. Og det, jeg er så glad for at se lige her, det er, at børnene ændrer niveau. Der er en, der kravler, og der er en, der går. Der er en, der bliver holdt i hånd, og der er en, der bare forsøger helt selv sænke niveauet og kravle. Og så bliver der eksperimenteret. Så nu er der to børn, der har spejlet sig lidt i hinanden. Så nu er de begge to oppe og gå. Og har faktisk prøvet det et par gange her. Så sikkerheden er tydeligere at se. Og med dinoen kan vi også bare lægge den ned. Og så kan vi gå ind i et fantasiland. Og finde ud af, jamen hvad kan vi med denne her? Kan det blive til en bil, eller en racer, eller en flyver, eller en båd? Hvad kan vi finde på? Og lige nu er vi faktisk ved at lege, det var en bil. Så vi kan balancere, vi kan rusche, og vi kan lege, det er en bil, og alt muligt andet, når vi leger med dinoen. Tak for nu. Jeg håber, at I er blevet inspireret.